Tur, det er opskriften på glade beboere som Ellen Olsen her på et bosted for handicappede på Nørrebro i København. På de specialbyggede cykler er der plads til kørestolen. Bagved sidder frivillige og træder i pedalerne. Og projektet er nu så populært, at beboerne står i kø for at komme afsted på den trehjulede. Sådan her ser hverdagen ud for handicappede Ellen Olsen, der bor på et bosted i København. Men dagen i dag er faktisk helt speciel. Hej Ellen. Hej. Vil du cykle? Ja. Der er cykeltur på programmet. I dag med Jens Lund bag styret. Glæder dig til at komme cykle? Ja. Det sker cirka en gang om ugen og vækker altid stor begejstring. Jeg har været tidligere op i dag. Er du kommet tidligere i dag? Ja. Vil du glæde dig på at cykle? Ja. Med penge fra 2 fonde og satspuljen har bostedet på Musvågvej fået fremstillet 3 specialcykler. Kilder det i maven, når det går stærkt? Ja, lidt. 10 frivillige har meldt sig til at få vind i håret sammen med de handicappede, og det har gjort hverdagen til en fest for størstedelen af de 50 beboere. Det giver en større livskvalitet, fordi de kommer ud, og de får frisk luft, og de får bevæget sig, selvom man sidder stille på cyklen, så får de stadigvæk bevæget sig, fordi det bomber. De får en masse visuelle oplevelser, fordi at de kommer ud og ser sig omkring. Over internettet kan de frivillige booke tider til cykelturen. En tur, der er blevet så populær, at bostedet leder efter flere frivillige, der har lyst til at træde i pedalerne. Vores beboere har næsten kun betalte relationer. Og så kommer der nogle frivillige, som egentlig bare gerne vil være sammen med dem omkring en aktivitet, nemlig at cykle. Og det giver noget, som vi ikke kan give det. Projektet glæder også socialborgmester Jesper Christensen, og han vil gerne være med til at udvide til andre bosteder. Helt almindelige københavnere kan tage del i det arbejde, vi render og laver. En forvaltning kan aldrig være erstatning for det aktive fællesskab, som en by kan tilbyde. Og det her, synes jeg, er et mønstereksempel på, hvor nemt det i virkeligheden er. Så er vi næsten hjemme. Ugens køretur er ved at være forbi. Sidste gang, når vi blev på krigen, kom til krigen. For Ellen Olsen har dagen været helt perfekt. Jeg er glad. Det er derfor, jeg er glad. Fordi du cykler. Ja. Det er fint. En specialcykel, som den I lige så i reportagen her, koster omkring 60.000 kroner. Og nu så vi